Să. Rec, nu le scriu. Nu le scriu. Nu le scriu. Nu, stai. De skal jeg optage normalt. Ekko. Who is Ekko? I am Ekko. Who is Ekko? I am Ekko. You are. Why you are a child? Hvad farve er du? Hvad? Hvad farve er du? Det er væk. Ja, du er okay. Jeg fortryder, hvad jeg sagde. Det er ikke bedst at starte sådan her. Jeg købte PP-bissen. Pisser. Pisser og navne. Ups. Server mate. Nice idiots, you lost the fucking bomb. Oh. Oh my. Okay, det her, det er godt nok. Jeg synes ikke, det er fair for den her. Det er ikke fair hold. Nice, so stupid. Sker der ikke noget på Skype lige nu? Hvad? Skete der ikke lige noget på Skype? Jo. Er du død? Nej. Godt, fordi så havde jeg været, fordi jeg var lige på Skype og se, hvad det var, der skete. Hvad? Vi spiller competitive. Yeah. Det var derfor, jeg lige lagde på sidst. Nu er jeg. Har du en ven Minecraft? Ja. Det siger, det står der. Det ved jeg ikke. Det er en person, skal du virkelig komme hen til mig? Jeg skal lige sådan noget. Vi har lige lavet en uafgjort competitive, og nu er vi i gang igen. Det var den, jeg skulle streame, men det, jeg har stadig ikke fået fikset det der med stream og lag. Men jeg kan godt optage, uden det lagger. Så nu optager jeg. Nå, det var bare den sygeste. Ja, det er lidt federe måske. I hvert fald, at det ikke lagger på samme måde. Hvorfor du kun køber den der? Lorte tech. Tech er ikke så god. Okay, god. I mean, den er faktisk okay god. Ja, hvis man kan finde ud af at bruge den.
my god, right, come behind! Man, oh my god, I have a bullet MP. Come on, X-Bone camp. I'm not getting unfollowed, oh my god. Look, the teammates. I'm not getting unfollowed, Vi er, vi er begge to enige om, at det er det lortehold, vi har fået. Ja. Og så optaget... Du har jo godt nok optaget mange CSGO-videoer i dag. One is B, go B, go B, just one is B. Just one is B, guys! Ej, go B! Nå, hvem gik ud? Det ved jeg. Nå, det var Felix. Okay, 1B tunnel. Netter tunnel. One behind. Hvad? Var du stadig i live? Åh, jeg var næste død. Upsi, min fejl. Det kan godt være, at vi laver comeback ligesom sidst. One B here very low. Det er sådan nærmest op til dig. Har du ikke en bombe? Nej. Nå, så gå B. Prøv så godt at kan lade være med at dø. One P window. Nice. Nice. I think he peed door. Okay. Dem der køber AVP, de skal altså også kunne finde ud af at bruge den. Ja, yeah, eller købe en deal eller sådan noget til. No one is B, go B, go B, go B. Green, go B. Green, go B, please. Oh, I go B. Green, go B. Green, go B. Don't sit there long. Go away. Go, go, no, no. One AVP B. Oh my god, I was alone on B. Oh, that. Oh, that was. Was. Say, go B. And I am alone. Oh my. Åh, de kan seriøst ikke finde ud af at bruge AVP, dem der køber på os hold. Det er ham der, Al Capone. Capone. Ja, der er sgu også mange andre af dem, der ikke kan finde ud af det.
I go long. Be safe. Let's go, my friends. I'm throwing smoke. Flashback. Throwing a flashback. I think he can come in. Watch city. Nice spray. Go, go, go. Nice. Jeg har dræbt en fjende, imens jeg blinder en flashbang. Er jeg ikke dygtig? Jo, helt vildt. Don't flash go. I peek mid. Hey, Sector, let's go. Hey, Sector, let's go. I go short. No, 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 no. Okay, jeg havde lige lidt lag. Hey, clear, go play. Ah, fuck, once. City spawn, city spawn, auto sniper. Don't go, don't go. Don't. Okay, and play time, guys, okay, don't. Let's go. 1B. On long.
jeg ved ikke, om du kan se, at jeg er lige i gang. Hvad er det seriøst, de ikke forstår? Når det er, man spiller, så tager man altså ikke en telefon bare lige. Nej, men hvorfor lægger du i grunden på? Det er ikke mig, der ligger på. Det er mit internet. Nå. No. Fordi jeg har kæmpe lag, og så ligger mit internet altid på. Og det var bare sådan, jeg var en mod en. Og så ringer du bare konstant. Ja. Nå, fed! Jeg blev lige headshotet af min egen auto-sniper. Dobbelt tunnel. Oh my god! Vi er simpelthen på det forkerte hold. Det kan jeg godt mærke, ja. Jeg er enig. Full buy, guys. Wait. I go. Okay, jeg tager bomben den her gang. Nå, det gør du. Okay, vi går short. Nej, vi går lang. Go long. Når det er dig, der har bomben, skal du ikke bare løbe ud først? Det er sådan nok noget. Come on! Not spray. The bomb are long. Oh my god! Hvor er han sigte lige henne? Oh my fucking god! Yo, scope are so long from him! Vi har 4, og de har 11. Oh. Fuck, er det han skyder ham der? Hvordan helvede kan der overhovedet kills? Nå, nu har jeg da imens min yndlingspistol. Det er 2000. Jeg tænker, de er A. Eller mødte du nogen på din vej? Er der nogen? Du skal ikke spamme Deke. Bare lige info, du skal aldrig spamme Deke. Ja. Oh my god!
alle dør bare sådan ud af ingenting. Hvor mange runder skal man spille for at komme i rank? I silver 1? Du skal bare vinde 10, og så dem der er rigtig heldige, de bliver faktisk global lead første gang de ranker op efter 10. Det er noget med at gøre hvor mange om du hvor mange du taber og hvor godt du har spillet i dem. I forhold til at blive ranket. Vi skal lige gå lige. Hvor døde du henne? Jeg døde nærmest lige foran. Det der, det er et fedt skin. Ja, den her. Jeg har jo et AQ-skin. Nej. Nå. No. Hvorfor er det, du ikke så fedt? På grund af, at jeg, mit marked, det er lukket. Dit? Ja, jeg kan ikke bruge mit marked. Fordi at man skal have noget, der hedder... Ja. The bomb was on mid. He has to take the bomb and go. Hvad skal man have? Steam guard. Ja, hvorfor har du ikke bare det? Hvad? Hvorfor har du ikke bare det? Det har jeg. Har du Steam guard? Ja. Yeah. Jamen det har jeg. Men jeg har bare ikke haft det i langt nok tid. Altså i den mindste ligger jeg nummer 2. Nu er jeg lige pludselig. Nu er jeg lige pludselig kommet over på det rigtige hold. Nu har jeg min rigtige pistol. Gå op og tag mit, hvad det hedder, AUG, den er derop. Der er jeg sådan. Du skal ikke spamme Deke. Det må du ikke gøre. Du må ikke spamme Deke. Du må ikke spamme Deke. Men hvad skal jeg så ellers gøre? Du må bare ikke spamme den. Du skal vente. Du skal have den op i højden. Det er noget, du lærer at få det ene, hedder det. Det er, hvor du skal have dit sigte, sådan så du lærer at give mest skade. Hvis det ikke er, har du ikke set, hvor tit at jeg egentlig rammer headshot? Jo, hvordan gør du det? Det er noget, man skal få styr på, det er sit aim. Det er noget med, hvor dit sigte skal være i forhold til i højden, for at ramme headshot. Hvordan gør man det? Ja, hvordan man gør det? Mm. Det er egentlig bare noget, man lærer. Man kan, det er egentlig ikke bare... Jo, du kan selvfølgelig installere aimhack til headshot, men det er jo en hack. Det er B. Du må godt få lidt fart på. Ellers taber vi den. Ja, ja. Come again. What? Vi har jo tabt. Ja. Så burde den jo være slut. Nej, de skal først have 16. Hvad nu? Hvad? Hvor er de? Hvor døde du? Der ved... B? Ja. Der ved port. Der ved port. Grenade out.
Ah. Kom. Okay, så var det ikke her. Ja. Oh my god, give info. Hallo. Der er en deroppe, der er en deroppe. Oh my god! Jeg får kun 120 i bonus. Hvor meget fik du? Jeg fik 360. Wow! Okay, vi har så også alle sammen silvers. Prøv lige. Nej, nej. Ikke den er dyst. Kun er Inferno, og den er med M-I-R-A-G-E. Raj. Kondito. Ja. Det sørger jeg lige for. Er med til at hjælpe os. Prøv at se, der står Inferno Competitive. Er Competitive Inferno? Ja. Ja, han kom. Nå, jeg har sagt go. In the cube. Run the cube. On the cube. Show them who we are. Spiller vi kun os tre? Ja. Får vi stadig level af det? Nej, det er sådan lidt mere for sjov. Fordi ham den anden, han kan ikke spille competitive. Eller, jo. Han burde kunne, men hans computer kan jeg åbenbart ikke. Okay. Fordi den er mærkelig i hovedet. Du har brugt penge. Det har jeg ikke. Kom man snart ind? Um.
Hello. Og jeg tror ikke, jeg går lige væk. Jeg gider ikke spawn camp. Det er sådan. Ingen spawn. Ingen spawn camp. Okay, han har købt. Han har AK. Ja. Jeg synes, det er lidt irriterende, at AK, det kan man ikke få som CC. Hvor er han? Du ved ikke, men prøv at holde hop inden. Hvor døde du henne? Hvordan kan han ramme så godt? Fordi han har fået styr på sit aim. Ligesom mig. Hvad bruger du? Du bruger den. Prøv at kigge min. Prøv lige at tage den op og tryk F. Tryk F. Det gør jeg. Jeg vil godt have den tilbage. Jeg går A. Jeg går B. Okay, han er ved B. Nej, han er ved... Han var ved mig. Nå, på langt. Ja, nej, han var ved B. Hvor er han nu? Man. Okay, nu går jeg B, du går A. Nej, den her gang går vi sammen. Nej, men det er bare det bedste at spørge ud, så ved vi nemlig, hvor han er. Okay. Okay, han er A. Jeg er i hvert fald ikke ved B. Han er A, ikke? Jeg har ikke set ham. Jo, han... Det har jeg. Han planter. Det er svære. Nej, lad nu være! Man dør jo! Hallo? Jeg kan også godt kigge der. Det var lidt sjovt. At prøve. Nej! Jeg gør det.
Vi skyder ikke på hinanden. Lad være. Hvad giver du mig, hvis jeg rammer? Jeg skal ramme ham no-scope. Okay, hvis du rammer headshot, så giver der en case. Okay, jeg kunne ikke no-scope. Åh! Oh. No-scope? Jeg er sgu så god til no-scope. Hvis jeg så rammer ham no-scope i den her, så giver den gang. No-scope jumps, ja. Jeg kan høre ham. Han skyder efter kyllinger. Han er B, ikke? Han er over på dig. Vi må kun bruge pistol. Han har EVP. Han er over i det der hjørne, tror jeg. Nej, han går B nu. Han er inde i enten var han inde i smukken, ellers er han inde i smukken. Jeg sagde only pistol. Må jeg komme på pistolet? Ja. Må vi også købe. Vi må også købe Nijif, fordi de rammer et lort til. Hvad? No. Han er A. Så det gør, at jeg er tæt på en. Der er du. Ramte jeg dig rent faktisk i luften? Ja. Yeah. Wow! Men jeg kan komme kun ned på min bil. Hvor er han? Han er der! Wow! Hvor er der? VP! Sådan der. Jeg fik ham. Hvad havde han af våben? Han havde et AK. Hvordan får man de der mærker på? Det er nogen, man køber. Ja, nu behover vi med Nidji. Vi skal nok ramme godt, altså. Jeg kan nærmest kun gå godt med Nidji. Hvor er han? Nej. Ved A?
Er du sikker? Jeg prøver så lige at gå ned og kigge i hans brune. Vi skal altså snart til at plante. Nej, han er ved af! Fed. Og jeg må kunne jumpshot ham med Nijif. Og det skal nok komme til at ramme mig lort. Åh, det er hårdt op ad bakke. Hvor er han i dag? Ej, jeg har set ham. Det var svært om. Hvor er den? Nej! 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 Jeg skal have min Negeo igen. Fordi det er fucking svært om. Prøv lige at jump og prøv at hoppe, og så sigt efter noget. Ups. Det er det, jeg siger, men jeg kan ikke ramme en skud med en gævel, om man hopper. Okay, jeg sigter efter af. What? Det er også mærkeligt at hoppe, imens man bare holder inde. Han er ved B. Du, husk, når du skyder, så skal du holde hoppe inden. Hvorfor må han på Ako? Fordi at det er, han er kun af én. Husk at du skal hoppe ind, når du skyder med den. Oh ja. Yeah. Hvem er lige der fyre? Vi er ghost. Åh, vi er ghostbusters. Wow. Det er jo nemmere at ramme ham med, nej, når man da hopper. Man kan jo ramme det, man vil. Jeg må kun Jeg tror også kun, jeg må bruge pistol. Jeg er måske lidt for god med Nidje. Slet ikke fordi, at jeg kan finde ud af at styre en Nidje. Sådan. Altså slet ikke fordi jeg kan få den ud og styre den igennem, sådan så de alle sammen rammer ind på 2x1 meter. Ej nej, det kan jeg slet ikke. Jeg kan høre nogen, der skyder med pistol. Ja, det var mig. Er han af? Kan lige... Nej. Er han henne? Åh, han er B. Er han B? Ja. I'm defusing the bomb. Hvor er han? Prøv at defuse, så holder jeg ham. Defusing. Defuser du? Nej, det var med 3! Too
Der er en, der spørger, om han må være med. Må han det? Ja, så skal han gøre den anden hul. Jeg holder A. Jeg holder B. Var det Saxen, der spurgte? Ja. Yeah. Oh god, han er AV. Jeg kommer op bagfra. Nå, han er over den anden side. Har du købt en gev? Skal ikke lige invitere Saxen? Skal ikke lige... Jeg har lige en... Vi ses! Jeg skal ud og spille fodbold. Se. Okay, nu må jeg kræfte dem, der godt. Ah, okay. Hej. Er det kun pistoler, eller... Nå, men det var det bare, fordi vi var to mod en lige før. Og jeg er måske lidt for god med min pistol. Nu er vi nok vundet, fordi der er ikke noget. Ja, nej, for der er vist, der kommer her. Og den færre. Nej, fuck! Jeg kan til at joine dig! Går du lige på den? Jeg tror, jeg siger tak, fordi I så med, faktisk. Nu er de andre gået, så nu er det måske også været for langt. Så, hej!